2. Ja, så Danne. Der kommer lidt bagud også, der har de pustet ud. Ja, Det var sådan ordentligt. ja. Så. Og det holder kommer sidst, de skal drikke de andre skål. Det var lidt synd. Ja. Så. Næste. Det er jo det her, når man skal se os, og så... Flot. Ja, det er flot. Sug til. Ja, det var det. Er der nogen, der kan vi? Ja, du vidste godt, vi ikke fik mere i. Ja. Nå. Så. Ikke rigtigt, Simon. I er da gode. Ja, I er rigtig gode. Hvis ikke vi så kan vi vente. De er meget Man må godt